og velkommen til Junglehaven i Danmark. Det her år har indtil videre været præget af opture og nedture. Og jeg tænkte, vi kunne lige smutte tur rundt og kigge på både det negative og det positive. Og heldigvis er det mere positivt, end der er negativt. Hvis vi starter hernede fra enden, så møder vi allerede den første negative ting. Jeg plejer jo at have en stor og flot træbregne, Dicksonia antarctica hernede. Det var det første, man så, når man kom ind ad lågen. Det var en af mine yndlingsplanter, og den gik jo desværre til i den mærkelige vinter, vi havde i år. Og der blev jeg sådan lidt, så kan det også bare blive meget. Så gider jeg ikke have Dicksonia antarctica mere, hvis det skal være på den måde. Og derfor så anskaffede jeg mig nogle af de her Cyathea cooperi, som overhovedet ikke kan tåle frost. Og så var det så meningen, at jeg ville tage dem ind om vinteren. Men altså helt ærligt, den står i halvskygge, altså som den skal. Den får masser af vand, og den ligner bare noget, der er løgn. Virkelig ynkelig. Det er ret kedeligt at se på. Så det kan godt være, at jeg ender med at alligevel gå tilbage til Dicksonia antarctica. Vi må se. Og det er lige før, at den her træbregne, som står i fuld sol, og i hvert fald ikke det rigtige sted, at den klarer sig bedre end den anden, som skulle forestille at stå det rigtige sted. Det er altså ikke til at finde ud af. Så er der området her, hvor eukalyptuslunden var, og hvor jeg har plantet nogle af de, eller 2 af de store hørpalmer, jeg fik fat i Netto. Og jeg må da indrømme, jeg synes rent faktisk, det er blevet et godt område. Det er blevet meget mere jungleagtigt, end det var. Så det er i hvert fald ret positivt. Desværre er der også noget negativt ved det område her, og det er, at vores største hørpalme, den er alligevel at kigge til. Nogle gange kan man jo først se det flere måneder efter, at de rent faktisk er døde. Og jeg troede, den havde klaret den, fordi midterskuddet var fast. Det er det så ikke mere. Og det er også helt tydeligt, at den er død. Så Så det var lidt negativt. Men en positiv ting her, det er jo så, at selvom jeg havde svoret, at nu gad jeg heller ikke at have Gunnar Manicato mere, jamen så faldt vi over en, der var gratis og kæmpestor. Og den er blevet plantet her. Jeg kan godt se, at vi kommer lige til at omrokere lidt på det, fordi det står sådan lidt dårligt. Men bortset fra det, så er det i hvert fald en positiv ting, fordi den er rigtig flot. Det var jo en plante, der pludselig dukkede op på en blå vis. Kom og hent den, hvis I selv gider grave den op. Det gjorde vi så. Og den viste sig at være så kæmpestor, at vi faktisk har været nødt til at plante resten af den et andet sted her i haven. Her er så resten af den store Gunnar Manicata, og jeg ved godt, den ser en lille smule ynkelig ud, men den blev altså gravet op i 30 graders varme og flyttet, så lige nu tror jeg bare, at den bruger alt sit krudt på at få nye rødder, og så skidt med bladene. Begge 2 er blevet plantet med en gummidu, altså sådan en bassin-du i bunden, så der kan stå vand. Det er lavet sådan, at det er kun bunden, der er du på, så der vil ikke stå en kæmpe sø dernede. Det vil kunne løbe over kanten, når der kommer nok vand dernede. Men det vil bare gerne have rigtig, rigtig meget vand. Og det var det, vi opdagede med den, vi havde inden. Selvom jeg synes, jeg vandede den tit og ofte, så er det ikke været nok. Den her, den får også automatisk vand fra nedløbsrøret, som kommer til at løbe direkte ud i det hul, der står i, som man måske kan se i baggrunden. For det er lige meget, om man vil det eller ej, så må vi jo desværre indrømme, at vi har klimaændringer. Og det er som om, at vejret, i hvert fald her hos os, det sidder fast i en rille, når det først er kommet i gang. Så hvis det regner, så er det dagevis. Og så får vi pludselig meget tørt vejr, meget varmt i meget lang tid. Det der med, at man havde et par dage med godt vejr, og så regnede det lidt, og så vil det godt være igen, det er ikke sådan, det fungerer mere. Og sådan en have som den her, den bruger faktisk en del vand, men vi har også brug for vand til bassinet, fordi der sker en vis fordampning. Og det er derfor, vi har samle regnvand sammen
ridhustaget. Det er nemlig en meget stor flade. Vi er jo heldige, at vi har så meget plads. Så vi har plads til så meget vandopsamling som det her. Her er 9 palletanke, det vil sige 9.000 liter. Fordi det er jo meget fint, at man kan samle regnvand op, men hvis man kun har en enkelt tank, så er det bare brugt i løbet af ingen tid, hvis vi har sådan en sommer, hvor det ikke regner. Men her er kapacitet til et stykke tid. Og det her område, som vi kalder bjerget, begynder også at være, som jeg gerne vil have det. Der er blevet plantet flere planter, blandt andet nogle af de her Miners Merlot, som jeg synes giver en god kontrast til de mere blågrå blade. Så jeg håber, det her område det kommer til at udvikle sig positivt. Det er i hvert fald godt på vej. Og så kom jeg i tanke om, at jeg havde sådan en lille mini-raketblomst stående i en potte. Den kan lige så godt blive plantet der, det er den så ikke blevet nu tydeligvis, men der tror jeg, den vil passe rigtig godt. En anden positiv ting i år, det var, at 2 af vores store cordelines, de rent faktisk blomstrede. Og hvad det så får af betydning, det vil vise sig. Men det var i hvert fald meget sjovt, vi har ikke prøvet det før. Crocosmia lucifer blomster og ser som sædvanligt godt ud. Jeg synes, den der røde farve, det giver det rigtig tropiske look. Når man nu endelig skal have nogle blomstrende planter i sådan en junglehave, fordi det vi primært har, det er selvfølgelig grønne blade. Så har jeg fået anbragt mine små vandfontæner, eller hvad man skal kalde dem. Ideen var, at man skulle kunne høre vand, der risler, lige meget hvor man er i haven, sådan at man får lyst til at gå fremad og se, hvor lyden kommer fra. Og her har vi så en af vores største positive ting i haven i år. En af vores træbregner har sørme overlevet. Mod forventning. Det er først nu, den sætter blade, og vi er næsten i august. Så den har haft det hårdt. Men hvor dejligt, at den rent faktisk er kommet. Nu må vi se, om vi så kan få den til at overleve den næste vinter. En af de store negative ting, det er så, at den største af træbregnerne, den er død. Jeg er rimelig sikker. Jeg sagde godt nok, at jeg vil give den et år. Men altså, det er fuldstændig svuppet og snæsket i midten. Så det tyder jo på, at det hele er råden. Så og jeg har nok ikke tænkt mig at plante en ny der igen. Det var rigtig ærgerligt. En anden positiv ting er den her Canna Stuttgart, som bare er blevet rigtig, rigtig flot. Den blev plantet sammen med Canna Pretoria og Canna Durban, som man kan se dernede omkring foden af den. De er godt nok langsomme, men okay, de er da ikke gået til. En anden stor overraskelse, det er den her Santardesia, kæmpe kallaen. Fordi normalt, når jeg fjerner vinterbeskyttelsen i april, så er der allerede små nye skud på vej op i jorden. Det var der så ikke, og det er først nu, den er kommet. Det viser bare, hvor koldt det har været. De har været så længe om at komme i gang. Og her imellem stenene er der så en til. Jeg kan ikke engang huske, at jeg har plantet en der. Og derfor har den overhovedet ikke været vinterbeskyttet, og den er kommet alligevel. Imponerende efter den vinter, vi havde. En af de helt store overraskelser i år er, at vores Albizia julibrisson blomstrer. Det har den aldrig gjort før i de, 8 år, der er gået siden den blev plantet. 6 år har den været i jorden. Jeg vidste godt, at den kunne blomstre, men jeg troede bare aldrig, det ville ske her i Danmark. Det er virkelig sjovt. Og det var alt for denne gang. Tak fordi I kigger med.